Hej Tom, velkommen til episode 2 af min FC Barcelona Kage Mode. Jeg sagde, at jeg ville være mere consistent, så jeg begynder at uploade videoer hver anden dag, eller hver anden tredje dag, fordi det kommer også at ryste klubben ud smule mere. Men nok om det. Jeg læste for dig i kommentarfeltet. Undskyld, Tom, lige til at svare, men jeg besluttede for at sige, selv Silsen, køb Unana, selv Rakitic, selvom det er en, jeg rent faktisk ikke vil have solgt personligt, fordi Rakitic er meget en spiller, hvor jeg tænker, han er en rigtig god spiller her, men på samme tid, han er 30 år. Og så tænkte jeg bare lige hurtigt på, okay, hvad kan jeg gøre her? Så. Jeg har også bedt mig om at sige, hvis det ikke bliver Onana, så kan jeg købe Kasper Schmeichel som backup målmand. Det gør jeg ikke, fordi 1. Kasper Schmeichel spiller jo meget stærkt på at gå fra Leicesters første målmand til Barcelonas anden målmand. Og især med den lønning. Især med den løn at få. Så. Det kan du smage bliver ikke til noget. Og det er det eneste kommentar. Det eneste jeg overvejer rent det at gøre lige nu. For nu. Jeg vil købe under. Okay, den eneste rent jeg skal købe vil være under nar. Men jeg venter med at købe ham indtil det er officielt. At vi får solgt Silesen. Fordi nu han officielt har forladt klubben. Så går jeg efter under nar. For vi ikke har to. Okay, Thomas for mange bud på ham. Ja, ham får jeg solgt med det samme. Ved du hvad, hvad siger I til jeg vil selv for Marlen, fordi men han har rent faktisk skadet han ikke. Men hvis jeg godt kan få 5 millioner for ham, så det tager jeg. Hvis ikke, så tager jeg, hvad det er, de giver mig. 5 millioner. Direkte ud på bordet. Vi ser til 5 millioner. Okay, jeg kunne måske godt få lidt mere for ham, men sådan er det. Bud på Jordi Alba. Ja, I kan helt bestemt sige nej. Jeg forvalgte, havde det været normalt for mig, jeg havde sagt, ved du hvad, jeg kunne finde på at sælge ham, men det vil jeg rigtig ikke gøre. Og Silesen er officielt blevet solgt. Så Silesen har forladt klubben, så for de penge vil jeg købe Onana nu. Og jeg overvejer også at købe en anden spiller, men den gemmer jeg til senere. Men Onana er en, jeg køber med det samme. Og der er også en anden center, jeg vil købe nu, udover en anden spiller, vi køber, hedder Onana. Så. Her kommer den første officielle køb her. Eller en anden køb her fra Barcelona. Hvis jeg ikke til 20 millioner. Direkte 20 millioner på bordet. Fordi han er det værd måske mere, men 24,5. Okay. Hvis jeg ikke til 22,5. Det accepterer det 22,5. Jeg kunne måske godt gå lavere end det der, men 22,5, det tager jeg for Onana. For sådan en målmand der, 22-årig, og han er en backup målmand. Det er det, man skal huske mest. I starten er han backup, plus testingerne er sindssyge. Så Onana kommer til at være rotationsspiller. Det er subtæren, det er jeg glad for. 4-årig kontrakt. Jeg ville have givet ham 5 i 4 år, du også. En frikøb. Altså, hvis de skal have det der, så skal det være 50 millioner for ham. Nej, okay, 45 millioner. Jeg går ikke lavere end 45 millioner. Især fordi jeg ved, at han vil bede om en kontrakt for længe. Så hvis han ikke accepterer 45 millioner. Nej, okay, ved du hvad? Så nægter jeg jeres frikøbsklausul. Fint, fint, fint. Det kan rent faktisk godt komme med til 4. Jeg ved godt, jeg kan måske få lidt mindre løn og mere i transfer, men det er meget sådan. Nej, okay. Det andet spil, jeg vil købe nu, er Mathias De Ligt. Og jeg overvejer også at købe en ny backup venstreback, som bliver en af de to. Men jeg venter med at købe det ligt. Fordi jeg har ikke rigtig brug for ham lige nu. Jeg venter bare lige hurtigt til, at Fermanen bliver solgt. Så lad os se. Okay, interesse i Simeone. Jeg skal jo egentlig også have en backup venstreback. Tjomi er udlaget. Og det er på sketch, fik han blive udlaget. Jeg tænker lidt over det nu, og jeg overvejer at beholde ham. Jeg vil ikke lade ham ud til en anden divisionsklub, men det første jeg vil gøre her, jeg mangler en god backup angriber, så det køber jeg med sammen. Så lad os se, bam bam bam. Lad os se, hvem kan være interessant at købe? Rebic vil jeg gerne have købt, men jeg vil ikke se noget det være. Joel Linton kunne jeg godt være interesseret i at købe. Jeg mener lidt om Firmino. Inaki Williams, jeg vil have købt det, men han har to chancer bag fod, så det hjælper ikke dem på det. Og jeg går efter så realistisk som muligt. Og jeg ville have gået efter Stuani, men han er 31 år, han kommer ikke rigtig til at erstatte Suarez. Så
Santimina kunne jeg måske godt få mig selv til at købe. Icardi kunne vi Suarez, men Maxi Gomez er den spiller, jeg helst gerne vil have. Misbrug, han spiller på Uruguay, og det er en angreb, jeg godt kan se. Ved du hvad, ham kunne jeg godt finde på at bruge. Det er bare lidt mellem ham eller Simeone, eller for at være lige. Han, hvad er han? Han er en solid spiller, stærk i luften. Men Simeone, jeg tror, jeg vil have blevet udlaget til klubben. Så lad os se, hvem bliver det til? Det bliver Werner, vi ikke rigtig tror, han vil til. Han vil ikke til Barcelona på grund af 1. Bayern har primært købt ham nu, og to, det er mere på grund af, at jeg står lidt og tænker på, det kommer ikke rigtig til at ske. Altså lad os være ærlige, det kommer ikke rigtig til at ske. Icardi, kun hvis Suarez gerne vil forlade klubben. Så det bliver Santimina eller Maximiliano Gomez. Og Stuani, selvom jeg gerne vil have ham, han kommer til at være tredje valg eller noget. Og selvom han har god stats, han er Rebic, ikke rigtigt. Så Maxi Gomez bliver den spiller, jeg vil købe som backup. Jeg vil ikke købe en frikøbsklausul. Det er sådan, jeg synes egentlig, det burde gøre mere realistisk i FIFA. Det burde gøre sådan nogle klub, for eksempel, som spiller som Maxi Gomez eller noget. Lad os lige bytte han. Jeg har Messi. Ja, lad mig lige bytte Messi for Maximiliano Gomez. Så er Abel Ruiz. Så lad os se, hvem har jeg fløjspiller? Jeg har... Lad os se, hvem har jeg midtbanespiller, som jeg måske godt kan finde på at se, ved du hvad? Jeg er Arthur. Okay, nej. Jeg kunne rent faktisk godt finde på, hvis jeg ikke satte det sammen, var pludselig på ekstra millioner. Okay, efter en angriber midt og forsvar. Åh, jeg kunne godt give dem Vermaelen. Og jeg har allerede de her tre. Okay, jeg giver op, jeg betaler bare en fuld beløb. Hvad siger I til en direkte 24 millioner? 35,7, okay, hans. Hvad siger I til 30 millioner? Det er lidt i midten. Okay, 32,5. 32,5 for Maximiliano Gomez. Det accepterer det, for jeg tænkte også, selv til vi ikke rigtig var sådan helt, ah, det skal være sådan, nej, plus han kommer ikke rigtig til at være sådan, oh my god, han kommer til at starte over Suarez. Jo, men mindre Suarez ikke gør særlig godt, så ja. Men han kommer til at være meget gørende. Jeg vil gerne være reserve. Okay, det er ikke rigtig noget, jeg vil forvente af en 5-årig kontrakt. Okay, er Maximiliano Gomez agent okay her? Hvorfor har jeg det som ånd lige nu? Okay, en frikøbsklausul. Okay. Det er en problem i spillet her. Og jeg forklarer hvorfor. 1. Maximiliano Gomez er en ung talent, som kan være spilletid. Hvorfor i alverden vil agenten sige, ved du hvad, vi vil gerne til at være reserve. Jeg var sådan, nej. Okay, 30.300. Det er jeg ikke kan lide ved det her spil også. Det burde også sådan kunne gøre, ikke? Hvis man tilbyder en løn, som er sådan lidt, det er okay. Det mener jeg. Kunne ikke bare sagt, ved du hvad, vi vil hellere have så meget løn. Jeg var sådan, okay. Okay, lad os se. Vi bøjede vores første kamp her, og Jude Ribeiro er blevet accepteret. Vi fik Onana, så han behøver ikke rigtig at blive opgraderet. There we go. Jude Ribeiro. Ja, han er en god venstreback. Tag mig ikke fejl, men han er ikke hurtig nok. Altså i Barcelona, du skal have nogle hurtige højre og venstre bak. Jeg ved godt, Roberto ikke lige får verdens hurtigste, men vel værd spiller sådan. Okay, Juan, ja, du bliver bare solgt. Ved du hvad, altså med ham, jeg siger ja til alt. Jeg kan ikke lige spille uden ansigter. Interesse i Cornet. Fælder Mendy, Dalbert og Cornet. Okay, Udinese er interesseret hjem for 10,5 millioner. Jeg har rent faktisk ikke brug for en højre ving. Jeg har jo allerede Dembélé, jeg har allerede Malcolm. Det er jeg godt lade dem gå. Cuenca plads. Okay, det accepterer jeg. Jeg elsker, hvordan folk sådan, åh, vi køber ham. Åh nej, kontrakten blev løbet. Sådan, hvorfor budte jeg ham så højt? Jeg var sådan, jeg accepterer det. Okay, for det var så også meget sådan, i virkeligheden, det var ikke rigtig ske. Okay, Vagway kunne måske gå være en god backup højre bak. Eller backup højre bak.
Vil valen blive accepteret snart, eller ej? Bud på sæt i Samba, okay. Hvis jeg til 6 millioner. Og det er kun grund af, i virkeligheden, ham vi gerne over til den japanske liga. Det er kun grund af det, jeg sælger ham for. Ellers vil jeg ikke have solgt ham. 6 millioner. Det accepterer det. Dejligt at vide. Og lad os sige, færdig med ledet i England. Ja, det kan ikke, det er ikke så interesseret i. Okay, hvor langt tager lige for... tager lige for formanden at blive, ved du hvad, bliver han solgt, eller bliver han ikke solgt? Men på grund af det der nu, jeg vil beholde Busquets. Fordi ja, jeg vil ikke rigtig lege over det hele Busquets, selvom han ikke har noget ansigt. Det er meget sådan, jeg har rent brug for ham. Okay, indtil den 4, hvis der ikke blev noget. Okay, Quenka blev solgt, tak Gud for det. Og formanden er ikke blevet solgt. Okay, lad os se. Er for meget blevet solgt? Ja eller nej? For hvis ikke, jeg kan altid... Det er han ikke. Lad os se. Jeg regner med den der, jeg kan godt købe Maximilian Gomez igen. Oh my god, jeg skal købe ham igen. Jesus Christ. Okay, det er det gode ved det hele. Nu kan jeg altid bare køre der. Videohandel, center back. Femmeren. Vi ser til femmeren plus et par ekstra millioner. Tilbyder en spiller, der passer på en til vores budget. Vi er ikke interesseret i femmeren, men i stedet for at gik efter en angriber, en midterforsvar eller en anden målmand. Ved du hvad? Jeg tilbyder det samme, som jeg tilbød tidligere. Jeg tilbyder rent faktisk... Nej. Jeg tilbyder 31 millioner. Lad os se, hvis det virker. De har accepteret en lavere pris, end jeg gjorde før. Havde det været rigtigt, så skulle jeg tilbyde 37 millioner eller noget. Jeg regner med sådan, okay, lad mig lige gå 31 og se, hvor højt det er. Okay, nu skal den her gæt være meget bedre. Hvorfor er det så meget en glitch, det her? Sådan, hvis en agent gerne vil blive om en 80-rated spiller, eller en høj-rated spiller om hver reserve. Ved du hvad? Ja, hvorfor ikke? Præcis, det er det, jeg gerne vil have at vide. Okay, hvor meget skal I have i løn? Fint. Hvad siger du der? Nej, det går ikke med til. Jeg går ikke med til det der. 90.000... Og 825.000. Hvad siger du der? Det er ikke helt, hvem... Ja, okay, prøv at høre. Jeg kan få kommet i stuen. Det sjove er, at det her kunne have været færdigt lang tid før. Okay, så vi har fået vores backup angriber nu. Samme var brugt samme... Og Rafinha, det kommer til at være en interessant en. 38,5, lad mig se, hvis jeg godt kan få 38,5 for Rafinha. Det kunne være en god ting. Jeg ved godt, mange af jer lader med at sælge ham, lader være med at sælge ham, men... Han har 82 rated brasilianer, jeg kommer ikke til at bruge så meget. 38,5. Vi ses til dag. Hvor meget var hans frikøbklausul? Åh, okay, det var 59,5. Okay, fair nok. Jeg vil lige på vej til at sige, vil United virkelig acceptere højere end hans frikøbklausul? Jeg tænker, what? Så det betyder, at vi har fået Maximiliano Gomez, og vi har fået vores centerback. Nej, vores højreback. Åh, hvad er det, jeg snakker om? Vi har fået Gomez, og vi har fået... Hvad fanden er det, vi... Unana var det, Unana. Jesus. Bud på Rakitic, Manchester City. Det her er interessant. Fordi hvis Rafinha bliver solgt for 38,5, jeg forstår ikke, hvorfor jeg gik efter ham. Skal jeg gå efter ham? Jeg har sådan, hvis jeg... Ja, der var nogen af jer, der skrev selv Rakitic, men... Jeg vil give ham den her kamp her mod Sevilla. Fordi... Hvis det bliver noget sådan der, det bliver en rigtig god kamp. Hvis han gør det godt mod Sevilla, så kan det godt være, at jeg finder på at Sevilla. Nej. Men jeg lige kom i tanke om, at det er noget, jeg glemte at tænke på lige hurtigt. Jeg har en backup venstreback, som jeg har lige udlånt for en anden. Hvor er sådan noget penge, mange spiller udlånt? Gugurella. Det er en, jeg gerne vil have. Fordi det er en målmand, en venstreback målmand, hvad er det, jeg snakker om. Det er en venstreback, jeg går og finder på at se, ved du hvad? Det er en spiller, jeg godt kan bruge, fordi han er rigtig god.
Og han er en spiller, jeg godt kan finde på at sige. Det er en spiller, jeg godt kan... Hvis du forstår, altså. Han er, jeg vil sige, han er bedre end Juan Miranda, men på samme tid, Juan Miranda er 66 rated. Og Miranda, han er... Og Cucurella er 73 rated. Så jeg vil lade blive udlejet for denne sæson. Og jeg vil købe mig en backup venstreback. Og det bliver ikke Montreal. Jeg køber ikke Montreal. Og det er for One Football appen, hvis nogen af jer spørger. Telles er en, jeg selv har valgt. Men det er en, jeg overvejer, skal jeg købe ham som backup, eller kommer jeg til at være standing til Jordi Alba? Og det er en, jeg tænkte, ved du hvad, det vil være fuldrealistisk. Jeg overvejer at købe enten Mendy eller Dalbert. Og jeg har mit øje mere på Mendy, fordi et, han minder meget om Jordi Alba type. Han løber frem, han er god til at, han har et okay spark, han er god til at aflevere. Så ja, jeg tager Mendy. Så ja, lad os se. 15 millioner, hvad siger I til? 19 millioner, hvad siger I til 19 millioner? Jeg går bare mit bud, hvad siger I til 26,2. Det er rent faktisk pænt lavt. 23,5, hvad siger I til 23,5? 26,2. 25? Det er 1,2 millioner i, jeg sparer. Hvis I det 26,5. Okay, godt, det er sådan en høj pris. Det er fordi, jeg kan ikke lige have det der 0,2,1. Det er bare sådan, nej, det skal være 0,2. Jeg har også en sådan ham, der lyder repræsentant, var sådan, du tilbyder højere, end vi gerne vil give dig. Er du okay? Er du for stoffer? Og lad være med at lave stoffer i skolen. Du kommer til at være rotation, fordi du kommer ikke til at erstatte Jordi Alba. Godt. Eller måske i fremtiden kommer du til at gøre. Kontrakten i en 5-årig kontrakt, 145%, det får du. En frikøbklausul, det er det perfekte, det jeg gik efter. Okay, det kan jeg godt komme med til. Men jeg kan ikke lide de der bonusser efter 15 kampe eller noget. Jeg kunne godt have gået op til 80.000 mands løn, men... Okay, men nok om det. Jeg spiller min kamp nu. Og så, mens jeg er i gang med kampen, kan det godt være, altså... Den her kamp kommer til at lidt... Om jeg skal beholde Rakitic, eller om jeg skal sælge ham, fordi... Jeg kommer til at rotere mit hold en del. Fordi hvis jeg får solgt Rakitic og Rafinha, så skal jeg lige pludselig ud og købe mig et par flere. Oh, wow. Okay, du kommer her, du kommer her, du kommer her. Jeg ved godt, at nogen af jer er sådan, hvorfor gør jeg det? Det er noget med min... Jeg ved ikke, om det er OCD, man siger det, eller... Jeg ved ikke helt, hvad det er, man kan kalde det, men... Det er noget, det skal være i den rækkefølge, hvor jeg gerne vil have det sådan. Det skal være sådan, centerback, venstreback, there we go. Og så Onana skal være på bænken. Jeg overvejer også at give ham hans debut. Det eneste problem er, om jeg overvejer, at skal bruge Boateng. Vil du have, lad mig give ham den her ene kamp? Men ja, lad os begynde med vores første kamp. Rent faktisk, jeg tror, jeg ender videoen nu, i stedet for at spille kampen mod Sevilla. Det giver mig til næste episode. Mere på grund af, så jeg kan få en fuld gameplay med, og så videoen ikke bliver alt for lang. Så ja, jeg håber, I nyder den her video. Jeg kommer til at lave om på trøjenummerne. Og det hele. Men ja, jeg håber, I nyder den her video. Hvis du vil like, subscribe til kanalen, hvis du er her. Og jeg kommer til at